to the moon. Take me to the moon. Let me see. Vi har lavet et nummer, som vi har splittet op i 16 forskellige lydbidder. Man kan sammensætte frem til forskellige løsninger. Vi har selv arrangeret nummeret på en måde, men brugerne kan gå ind på websitet og sætte det sammen. Det er et åbent projekt i den forstand, at vi som band åbner en del af processen op, som normalt er helt lukket til, og folk kan gå ind og konstruere tingene, som de har lyst til, og både med billedsiden og med lydsiden. På en Nokia 920 har vi brugt en hel del tid på kameradelen. Blandt andet fordi det er en af de funktionaliteter, man bruger allermest som forbruger, når man nu deler sit indhold. Take me to the moon. Take me to the moon. Let me see what life is like.